Når jeg taler med skoler og kommuner omkring samtykke til billeder og film, så er det ofte de samme 3 udfordringer, jeg hører om derude. Dem gennemgår jeg her. Jeg hedder Martin, og sammen med Fotoconsent hjælper jeg danske kommuner og skoler med at indhente samtykke til billeder og film. Inden for det sidste år har vi indhentet over 12.000 dokumenterede samtykker. Udfordring nummer 1. Reglerne omkring samtykke til billeder og film er uklare. Hvornår indhenter man samtykke, og hvordan dokumenterer man samtykke korrekt? Mange medarbejdere ender med at bruge for meget tid, eller endnu værre, helt at undlade at bruge nogle billeder af frygt for at gøre noget forkert. Udfordring nummer 2 er de manuelle processer. Mange bruger stadigvæk papirformularer, e-mailtråde og Excel-ark til at indhente deres samtykker. Udover at det tager tid både at indhente og gemme samtykket bagefter, så stiller det krav til informationspligten og kan så tvivl om de registreredes rettigheder, f.eks. når samtykket trækkes tilbage eller skal dokumenteres. Og endelig udfordring nummer 3. Risikoen. Et forkert brugt billede kan føre til klager, dårlig omtale eller i værste fald brud på GDPR. Kan du genkende nogle af de udfordringer, jeg nævner her, så book et kort rådgivningsmøde, hvor vi sammen gennemgår jeres arbejdsgang og mulige løsninger. Jeg ser frem til at høre fra dig.